Hold, der kommer brændstof helt ind i hovedet på os. Nej. Jo. Nej, vi ikke står, vi står sikkert. Så må vi bare... Kommer resten, vi må betale staten. Man ser, hvor længe den film er bliver. 7 minutter. Jeg kan se, at jeg har så meget plads. 50 grader. Jeg håber, at der er nok halm over. Det bliver ikke kedeligt, det her. Så brænder det ud. Indtil videre er det egentlig godt. Nej, jeg har fuldt med diesel og 10 minutter. Jo, ja, der er diesel. Er der noget pind? Er der pind? Ja. Spring ud, som du aldrig før foregik på en luft. Så ser jeg bare igen der. Ja, der kom bare, det var bare sådan overtryk. Og så kigger jeg lige derhen. Fuck mig.